står vi godt nok lige her og spiller fodbold og sådan noget, men kan du ikke samtidig lige fortælle, at vi lige lavede et remix? Ja, hvad siger du? Svendstrup og Vendelbos dybvand. Det er nemlig rigtigt. Og det er totalt sommer og sol og lækkert, og det er blødt, og det er hårdt, og det har det hele. Ja, det er lidt af det hele. Samtidig så vil vi sige, at vi tager imod en fodbolddyst til enhver tid. Det bliver bomben. Vi hører det. Ja, selvfølgelig vil vi det. Cool.